nemt, mand. Min hat! Og nu skal du er også min flager. Jeg kan sgu da ikke blive Jeg højere. kan ikke både have ikke 4 arme og slet ikke kan bøje ryg. Hver gang jeg kigger, så står jeg bare et andet sted. Og... Dave, hvis du synes, det er ikke så pænt med den her, så bliver jeg til noget af det andet legetøj. Ja, den er. Den er pæn nok. Jeg bruger først den her. Jeg kan lige sådan noget, det der med breaket der, man siger sådan, tak. Lidt hårdt. Din tommelfinger er egentlig sådan noget mere. Det var fordi, der var låg på. Nå, okay. Det virker måske sådan lidt dumt. Okay, og kig på din drik, og så...